Selvom de alle sammen har, altså, bare for den, der ikke er noget, der betalt. Pæk nu. Ja, det er flæren. Ikke den her bygning. Og jeg kan se deres læger, jeg er lige under det. Jeg brugte det der spiderweb op. Nice. Ja, det er frækt. Jeg har sat floors. Ja, det er min floor her. Så du egentlig er Kongens arse? Ej, jeg blev sprayet ind af random. Selvfølgelig. Ja, man havde ikke bare andre, hvis man ikke så kom Keens. Nej, det kan simpelthen ikke se kom Keens. Jeg så også en kort nordisk her, det var fandme vildt. Ja, jeg så også 36. Nice. Åh, ja, min box! Ja, men altså, jeg er fucking stresset. Ej, øj, jeg skal lige optage det. Ja. Hvor skal du så hen? Vi skal bare ind i byen. Bare ind i byen? Ja. Yeah. Vi skal ud på Amagerfælde. Ja, nu er det. Mod 9-15 nu. Ja, nu har du en plads. Tak. Nice. Amager. For Classic. Du står i! Det er lort, det er lort. Du tager simpelthen ikke en kill der. Jeg har kun tænkt til mig spil. Nej! Er han ikke en munk, egentlig? Nej, men han er bare ikke sådan 50 ting. Han vil ikke kigge med på mikrofonen. Nej. Okay. Okay, jeg tog skrænder. Men jeg har det der fejl. Det var selvfølgelig. Så vil jeg sige, okay. Gradvis streak. Ja, jeg har 8. Føler mig som 50. Jeg føler mig som en ny. Også 2. Hvornår? Jeg var sådan en måde. Prøv lige se, om jeg kan bokse. Så lavede vi bare en simpelthen også 2, ikke? Og så sad vi og spillede bare en aften. Og så... Der er sådan nogle bitte små dinosaurer på mig, mand. Altså, og vi sådan, okay, du har aldrig klaret det. Kajten. Åh, der er en, der blev knocket af en anden, du. Nu skulle der resten. Føler mig så 50. Og den ene er lidt aggressiv her. Der er en, der er en. Ja, der er en lige ved mig. Nice. Vent, ja. Jeg prøver at se, om jeg kan bokse ham, så kan jeg sådan noget være en flækker. Ja, han er bokst. Han står hernede. Thanks. Jeg muter mig selv helt. Nej, men skal du ikke spille ark? Jo, men jeg kommer bare spændende. Jeg bokser. Fuck, det er så langt til at rydde den her lort skil for mig. Jeg tror, det snakker. Yes, endelig. Det er det.